Så var der der siger det. Jeg prøver, så må de spise. Det går hurtigt at spise det. Nå ja, det har jeg slet ikke tænkt. Jeg troede, der var noget. Det tror jeg. Ellers så pynter vi lidt. Hvor langt startede du med? Jeg har været over her. Men der var også kun 4 steder på dagen. Jo, sådan er det ikke noget, der hedder. Men får det, der er. Ja, vil du have det? Nå. Jeg var blevet bare forskrækket, jeg havde ikke set, der var den der. Se, vi kunne sagtens, der var nok. Sådan. Okay, morgendagen. Morgendagen, ja. Bawa eu também, Hanzo também eu. Og det her, kan vi hjælpe dig, ikke også? Sådan der. Hvad siger du? Amiga? Du har ikke fået en fodbold mere, skat. Vi går rigeligt på din tallerken, tror jeg.